Goddag og velkommen til julens sange med Rødovre Korskole. Mit navn er Lotte Ulebjerg Høg, og jeg er en af præsterne her ved Islev Kirke. Og det er en rigtig stor glæde her julemorgen at få lov til at præsentere dagens sang eller salme, som er Kimer i klokker med tekst af Grundtvig og melodi af Berggren. Salmen handler om netop det under, der skete julenat eller julemorgen. Fred kom til jord, da Gud besluttede, at han kun rigtig kunne nå os mennesker ved at blive som en af os. Det er en salme fyldt med håb, måske ekstra meget i år, da den taler om julen som vinterens vendepunkt. Fra nu af lysner det, for julen er kommet med solhverv for hjerterne bange. Julen er vendepunktet for de bange hjerter, der er håb forude. Vi samler ind til Islev Kirkes menighedspleje, og selvom årets julehjælp nu er uddelt, så er der desværre rigtig mange værdigt trængende, også her i sognet. Så send gerne et bidrag via MobilePay-nummeret, som kommer i rulleteksten her efterfølgende. Vi skal nu høre Kimer i klokker i en udgave for kor og orkester med Islev Kantori og Islev Kammerorkester. Rigtig god fornøjelse og rigtig glædelig jul, også for de bange hjerter.